Hej alle sammen, velkommen tilbage til min kanal. Rigtig hjerteligt velkommen til den her video. Mange der har spurgt sådan, hvad jeg spiser på vægttab og så videre og så videre, og jeg tænkte at jeg vil lave en masse små opskrifter over nemme og kalorielette retter jeg laver. Og det første jeg vil vise jer er den her sådan kalorielette proteinkage, som vi skal ned og lave lige om lidt. Den kræver virkelig ikke særlig mange ingredienser, og så smager den sygt godt. Så ja, skal vi komme ned i køkkenet og lave den, det tænker jeg, vi skal. Så nemt kan det altså gøres. Sværere behøver det ikke at være at lave en proteinkage, der virkelig, virkelig smager godt. Jeg håber, I kunne lide den her video, og jeg håber, I synes, det er fedt ligesom at få lidt opskrift i det her. Hvis I kunne, så må I meget, meget gerne smide den her video et like. Og husk endelig at subscribe til min kanal, hvis I allerede har gjort det. Og hvis I laver min kage, så tag mig endelig på Instagram, eller send mig en snap, eller et eller andet. Det står alt sammen nede i beskrivelsesboksen. God fornøjelse, og jeg håber, I kan bruge den til noget, og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!